Heidi Ja. Petersen. Starter også i olierækker i gå i vind. Viser her et passende stort og velanlagt sø. Det var første slip. Ja. Super. Det var sammen med Google. Det er virkelig godt, udnytter vind og terræn godt, vender korrekt og afsætter et passende stort terræn. I passende fart, jeg skal jo faktisk i høj fart, i en smuk stil, med en flag langstrakt galopaktion, og den går i god kontakt, og den er lydig. Det er jo super at få sådan et slip. Så er det bare, at vi lige har manglet nogle fugle. Jo. Ja. Slippes i anden omgang på olierækker. Gode vind viser her igen et passende stort anlagt sø. Så har vi lige måske et af de få minuser, hunden har i dag i første slip, eller andet slip. Det er første slip over middag. Det arbejder sig lidt selvstændigt og ikke helt lytte, men får det lukket sammen igen. Så det var sådan set næsten en til minus, for de andre to efterfølgende slip, der arbejder hun jo udmærket hele vejen igennem. Med stor energi. Ja. Og går i god kontakt og også lydig. God fart og stige. Og det er faktisk 5 slip derude i det. Ja. Ja. Men det lykkes ikke helt. Nej, det gjorde det desværre. Men jeg bruger ikke det der ikke for fugl, og det blev også afskaffet. Og du har et lille minus på søget, ja, som egentlig i min verden kan være nok. Altså en førstpræmie, det er en præstation i en åben klasse, hvor det i princippet er fejlfrit. Ja. Og vi har et lille minus på søget. Det er godt nok ikke meget, men det var det. Kan man ikke have en plus og så nedfører? Jo, du har chancen. Minus giver plus, ikke? Ja, jo.